Engelsk er et germansk sprog nært beslægtet med Nordens germanske sprog, dansk, svensk, norsk, færøsk og islandsk. Dette skyldes, at der omkring år 700-800 sejlede vikinger fra Skandinavien til England for at plyndre og erobre. De plyndrede og erobrede flere byer samt bosatte sig i landet. Den østlige del af landet var under dansk herredømme, mens den nordlige del var under norsk. De nordiske vikinger talte beslægtede oldnordiske dialekter, og i flere hundrede år eksisterede oldnordisk og oldengelsk side om side og blev efterhånden til et. Mange af de mest almindelige ord i moderne engelsk stammer altså fra sprog, der engang blev talt i det nuværende Tyskland, Danmark og Norge. Hvor omfattende de skandinaviske bosættelser har været, ses blandt andet af, at over 1400 stednavne i det nordlige England er af skandinavisk oprindelse. I dag er det blevet lidt det modsatte af dengang. I dag er det engelske sprog, der påvirker det danske rigtig meget. For eksempel foregår mange uddannelser på engelsk, og også mange erhvervsliv bruger engelske betegnelser. Skoleelever lærer i dag engelsk fra 1. klasse, og mange normale ord, som for eksempel computer og software, er engelske låneord. Det danske sprog er også meget påvirket af det engelske slang. Dette slang stammer fra engelsk og amerikanske serier og andet tv. Unge i dag bruger også mange forskellige sociale medier og mange timer på deres telefoner, og disse sociale medier foregår på engelsk. Synes I sådan generelt, at engelsk fylder for mig i dansk sprog? Jeg tror, det udvikler sig. Jeg tror, det kommer mere og mere. Jeg tænkte lige på det i går, da jeg hørte et interview på Radio 24/7 med en ung pige. Og det var, altså halvdelen af hendes ord, de var engelske. Ja, som hvad for eksempel? Som hvis man lige var in that mood. Og, ja. sådan der var hele tiden referencer til engelsk for at bruge de danske. Og jeg tænkte, okay, det er godt nok sådan. Det er sådan, det kommer til at blive. Altså, ja. Det var jeg ikke mere så vild med. Tror I, vores modersmål er i fare? Det bliver sådan en kuriositet på et eller andet tidspunkt. Så kan man tage kurser i, hvordan var det, de snakkede dengang i gamle dage. Og lave sådan nogle foreninger, hvor man sidder og snakker mærkeligt. Så kan vi komme der og sidde med vores sjæl, og så kan du huske dengang. Og så det er kun os, der kan forstå hinanden, fordi så er vi nødt til at tale engelsk. Eller? Vil det engelske sprog en dag ikke kunne overtage det danske sprog helt? Vi danskere er stolte af at være danskere og vores danskhed. Stort set hele Danmarks befolkning har dansk som modersprog, og hæren, flåden, parlamentet og uddannelsessystemet fungerer på dansk. Så vi tror ikke, at dansk en dag kunne blive overtaget af engelsk. Snakker du dansk? Altså ja, det gør alle vel. Altså folk siger jo fuck og sådan noget. Og bare et ord som weekend, et helt almindeligt dansk ord. Eller nu er det et dansk ord. Også mange andre ting, jeg ved ikke lige. Hvad tænker du med, at det engelske sprog vil overtage det danske? Altså, jeg har ikke noget problem med det, men jeg tror også, man skal passe på med, hvor meget man sådan lader det komme ind. Altså, man skal også huske sådan, de danske værdier. Kan du mærke, at det engelske sprog påvirker det danske? Ja, altså, der bliver brugt mange flere ord, og jeg synes også tit, man hører folk, der bare sådan, altså, hvor største delen af det, de siger, det er på engelsk, bare sådan, altså, som måske bare for sjov. Jeg ved ikke, men altså... Altså, man kan godt mærke det. Yes. Okay, hvordan har det danske sprog ændret sig i forhold til, da I var små? Nå, Peter. Ja, altså, det er blevet anglificeret. I stor udstrækning. Altså, masser af fremmede ord. Ja. Det er det. Jeg tror allerede, det begyndte, da jeg var. Nu er der jo lidt forskel. Men jeg kan godt huske, da der begyndte at komme de der ord som big rollers og sådan noget. Det har virkelig bredt. Ja, Det har det i hvert fald. Tror I engelsk en dag vil kunne overtage det danske sprog helt? Altså jeg tror, vores sprog bliver mere og mere engelskspreget på grund af medierne, altså på grund af internettet, og startede allerede i sin tid med tv'et og radioen og så videre, men på grund af internettet, om det kan overtage helt, det tror jeg ikke. Men jeg synes, det overtager mere og mere, også fordi jeg selv begynder at bruge det rigtig meget, kan jeg mærke. Man kan også anlægge en anden synsvinkel, fordi i den her globaliseringstidsalder, der kunne det jo godt tænkes, at der vil komme en eller anden form for reaktion. Altså hvor man flytter loyalitet fra det globale, altså og får øjnene op for ens rødder.
sådan at for eksempel sønderjysk får en gælderblomstring, eller at dansk bliver... Dialekter. Ja, bliver en del af noget identitetsmæssigt noget. Det er jo ikke til at sige. Men vi er i hvert fald på vej derhen af, tror jeg. Ja. Hvordan har I det så med, at der kommer mere med engelsk ind? Fint. Fint. Glimrende. Det gør ikke noget. Overhovedet ikke. Okay, snakker du danglish? Nej. Eller jo, det gør jeg faktisk. Okay, hvilke udtryk bruger du på engelsk? Jeg bruger sådan noget som, oh my god, og nice, cool, swag, lol. Jeg ved faktisk ikke rigtig. Bitch. Blowjob. Fuck, der er egentlig mange ord, man bruger. Okay, hvad tænker du med, at det engelske sprog er ved at overtage det danske? Nej, det synes jeg helt ærligt. Altså, jeg snakker jo ikke engelsk til dig nu. Altså, det ville være noget andet, hvis man sådan begyndte at tale engelsk. Det gør man jo slet ikke. Man bruger bare nogle ord. Altså, der er sikkert også nogle englænder, der bruger et par ord på dansk. Altså. Okay. Kan du mærke, at engelsk sprog påvirker det danske sprog? Nej. Altså, man har jo... Altså, der er jo meget engelsk sådan, i hele verden, og man skal være god til engelsk, altså for sådan at kommunikere med verden. Det kan man jo også altså, sådan, tydeligt se, at det er jo bare lidt en skandale, hvis man ikke er sådan som Villy Søvndal. Altså, han er jo bare mega dårlig til engelsk. Så på den måde, så synes jeg måske lidt, at det påvirker vores sprog. Snakker du danglish? Hvis ja, hvilket udtryk bruger du? Ja, jeg snakker meget danglish, og jeg bruger nice og dope og sådan nogle udtryk. Ja, homie og sådan noget. Hvad tænker du med, at det engelske sprog er ved at overtage det danske sprog? Altså, jeg synes, det er fint, at det engelske sprog det overtager det danske, fordi at det giver os nogle flere udtryk, og vi kan udtrykke os på nogle flere måder, end det danske ord. Kan du mærke, at engelsk påvirker det danske sprog? Ja, jeg kan jo mærke, at engelsk påvirker det danske sprog. Hvordan? Men ja, det er ikke, hvad jeg skal sige der.